Det er på mere end en måde de tunge drenge, vi sender i krig i Afghanistan. Og vægten er der netop også grunden til, at vi nu begyndte at sende fysioterapeuter med dem. For når soldaterne går på patrulje, så bærer de rundt på udstyr for mellem 25 og 55 kilo rundt fordelt på hele kroppen. Og det er altså noget, der kan mærkes. Daniel Henriksen og Henrik Emmer, velkommen til jer. Tak. Ja, Daniel, du er jo i fuld udrustning der. Vil du ikke prøve at træde op på den vægt, så vi lige kan få vejet dig? Det vil jeg i hvert fald. Jo. Du siger bare til, når den balancerer derovre. Vi har snydt lidt og har lavet en forvejning, så den skulle gerne holde stadigvæk. 138 kilo i det hele. 138 kilo? Ja. Og hvor meget vejer du selv? Jeg vejer selv de 78 kilo. Hold op. Så du har en 50 kilo på der? Ja, det passer meget godt. Ekstra? Ja. Hvordan føles det? Jamen altså, da vi kom derned, var det jo selvfølgelig en del hårdt, og det var en del tungt. Men efterhånden, som er dernede og vender kroppen til det, så er det faktisk ikke særlig hårdt, vil jeg sige. Vil det sige, at du tænker ikke noget særligt over at have sådan 50 kilo fordelt på dig sådan lige der? Jo, efter en patrulje kan det jo selvfølgelig mærkes lidt i ryggen, og også selvfølgelig lidt i benene, men jeg vil sige, jeg synes faktisk ikke, det er så forfærdeligt hårdt igen. Er det adrenalinen, der gør det, eller hvad, når I er så fokuseret? Helt klart, når du er ude, så er du på, og så er du faktisk på. Det vil sige, at kroppen producerer så meget adrenalin, så du kan faktisk ikke mærke det så meget igen, når du er ude at gå. Nej. Men når du kommer tilbage, så kan det godt mærkes, vil jeg sige. Er det, når du ligger dig i sengen om aftenen så, eller hvad? Jo, det kan man måske nogle gange godt mærke det ryggen. Så bliver du lidt øm? Ja. Henrik Emmer, du er så fysioterapeut, og du er faktisk den første uddannede, som har været med i Afghanistan, udstationeret sammen med soldaterne. Hvad gør det egentlig ved kroppen at slæbe rundt på så mange kilo, som Daniel har på der? Jamen, det belaster kroppen på samme måde som sport. Det på elite-niveau, det belaster sportsudøveren. Og på den måde kan man godt sammenligne soldaterne dernede med en topatlet herhjemme. Og det er derfor, vi er dernede for at hjælpe dem, for at de skader, de små skader, de ting, som de kommer ind med, når de har været ude på patrulje, ondt i foden, ondt i ryggen, at vi kan aflaste de ting og hjælpe de ting, inden at det når at sætte sig til noget større. Ja. Og det er det vigtige arbejde, derfor vi er dernede. Men når Daniel og hans kammerater, de kommer til dig nede i lejren og siger, prøv at det gør lidt ondt i ryggen her og sådan noget. Hvad er det, du kan gøre for dem? Fordi de kan jo ikke undgå at have alt det her udstyr med. Nej, det kan man nemlig ikke, for på den måde. Altså, de er ude på missioner, ude på operationer, og når de er ude på operationerne, og de ligger af hyppighed, altså hvor meget tæt på hinanden de operationer, så er det klart, at de får ondt i ryggen, og de får noget med knæene. Og der jeg kan hjælpe med at gå ind og enten afspænde vævet, jeg kan massere, jeg kan gå ind og lave manipulationer, altså knække ryggen, sådan at præcis, så de led, som er låst, at de bliver frie igen, og der bliver fri mobilitet i hele ryggen, fri bevægelighed i hele kroppen, således at de er klar igen til at komme ud på endnu en operation dagen efter, eller 2 dage efter igen. Ikke? Daniel, er det noget, der kan mærkes, når man har været en tur omkring Henrik, lige der og blive vredet igennem? Ja, man kan godt mærke, det man bliver vredet igennem, vil jeg sige. Men altså, det er jo altid fornøjelse at få lov til at blive vredet igennem, kan man sige. Det kan jeg også mærkes bagefter, at du ligesom får løsnet op. Ikke? Ja. Vi får også en masse gode teknikker til, hvordan vi sådan ligesom kan, hvad kan man sige, løsne op selv, ikke? Nogle øvelser, man kan gøre, inden man går i seng, nogle øvelser, man gør om morgenen, inden man vågner, inden vi for eksempel går ud på patruljer efter, ikke? Også, så man ligesom får strukket kroppen ud, sådan at hvis du har nogle bitte små skavanker, der bliver værre med tiden, så kan han gå ind og hjælpe, at man kan sige, det bliver bedre med tiden, så det ikke udløser sig at blive værre. Ja. Fordi det er jo en vigtig del af det, det er selve den forebyggende træning, som vi laver. Dels får de lært noget hjemmefra, og så bygge videre på den, når de så er dernede. Så de øvelser, for det er en stor del af det, ikke? Så man kan gå ind og forebygge, inden de får nogle ting. Så de lærer nogle teknikker, netop når de er ude i terrænet for eksempel, altså går op og ned af grøfter, eller de går i mudder til knæene. Hvad er så vigtigt at gøre der? Jamen, der er det vigtigt at være i stand til at aktivere muskler. Det er klart, når de så er i en situation, hvor de er decideret i føling, altså er i kamp, så kan du ikke tænke på de teknikker. Men når du er ude på patrulje og skal over fra en grøft til en anden, jamen, så kan man så tænke på, at når man så springer over med 50 kilo på ryggen og spænde i maven, så det ikke sætter sig i ryggen. Ikke? Sørg for at lære dem sådan nogle teknikker. Og det er teknikker, som Center for Idræt, hvor jeg kommer fra, hvor idrætslederne rundt på kasernerne har lært dem teknikker. Og så kan man sige, at en del af mit arbejde er dernede og holde fast i de teknikker og støtte op om den. Daniel, er der nogen chance for, at I kunne have lidt mindre med? For jeg har da helt ondt af, at I slæver rundt på alt det der. Jeg vil sige, det vi har med, det vi altså alle sammen brug for.
Ja. Nu er jeg båret rundt på en stor, tung ting, som jeg ikke kan snakke om, fordi det er klassificeret. Men altså, den har vi yderst meget. Det er simpelthen så hemmeligt, så Ja, det må men du det er ikke det fortælle faktisk. om. Lige nøjagtigt, den ting er faktisk hemmelig, fordi hvis Taliban finder ud af, hvordan den virker og sådan nogle ting, så har de altså en fordel. Ikke? Okay. Og den er vi nødt til at have med ud. Det er 100%. Altså, hvis vi ikke har den med ud, så kan det faktisk blive livsfarligt for os selv. Ikke? Så de ting, vi har med, dem har vi brug for, når vi ligger derude. Ja. Hvis vi ryger i kamp, så er det altså også godt at have de ting med. Så hvis vi begynder at aflægge stumper og ikke have så mange ting med ud, så kunne det gå grueligt galt, hvis vi nu Ja, det er røg i klart. kamp med Taliban. Så vi har brug for alt. Nu fortæller Henrik jo det her med, at I har nogle øvelser, I kan gøre. Jeg forestiller mig, at I står dernede i lejr om aftenen og laver lidt aftengymnastik. Er det sådan, det foregår? Der er alle gutterne og pigerne? Jeg tror, man holder det lidt for sig selv. Altså, nu har jeg ikke set så mange af de andre. Altså, man gør det jo bare, men altså, det er jo efter, hvor ondt man har. Altså, hvis man har stået på vagt en uge for eksempel, og ikke været ude at gå så meget, så gør man det ikke. Men hvis man har været ude at gå, jamen altså, Ja. så om aftenen, så står man og laver den der, vi har snakket meget om, en såkaldt bolleøvelse, hvor du står med læsspredte ben og Ja, du skal næsten måske lige vende fronten til, og så vise den her. simpelthen Den vil jeg lidt gerne spredte se. ben og bukker lidt ned, og så simpelthen spænder herom i lænden, og simpelthen laver den der såkaldte, Den såkaldte. ja, som er godt at komme til på lift, der, og så simpelthen få trænet lænden om, hvis du nu. Og det virker. Det virker faktisk, ja. Ej, det er virker. godt at høre. For at få noget mobilitet Ja, i det selvfølgelig. område, hvor man tit går og spænder. Selvfølgelig. Det er jo godt at høre, at der er noget, man kan gøre for, når nu I er nødt til at løbe rundt med de her mange kilo på ryggen, så lad os håbe, der kommer flere som dig bestemt. med fremover. Jeg tager ned om 14 dage igen og skal være der i 9 uger. Sådan. Så det er et stort projekt, at Ja. forsvaret er sat i gang her. Hils dernede. Det Det skal er vi også et gøre. varmt land, kan man sige. De er 50 grader, så vi er jo nødt til at have alt det vand med ud. Altså, det er også det, der udgør, at vi Det vejer stopper så meget. aldrig, nej. Nej, præcis. I er nogle værre pakkeæsler. Ja. I skal have tak for Ja, selv besøget tak. begge to. Det er godt.